Audeborg pumpestation har 150 års jubilæum i år. Det er blevet markeret af blandt andet Asnes Løbeklub. Malene, I har haft et fantastisk stort løbearrangement i Audeborgs pumpestation. Hvad gik det ud på? Jamen det var i forbindelse med, at det er 150 år siden, at Lammefjorden blev inddæmmet. Og så synes Lammefjordens historiske forening, at vi skulle lave en event ud af det. Og i og med, at der er cirka 40 km rundt om kanalen, der er udgravet for at inddæmme Lammefjorden, så var det oplagt at lave et maratonløb. Så det blev stille og roligt sat i værk, og det har vi arbejdet på i snart et års tid. Og så løb det af stablen i lørdags med stor succes. Og alle var glade, fordi vejret var med dem. Ja, det var pragtfuldt vejr. Vi var meget heldige, fordi ellers så kunne det godt være en sumpet rute rundt langs med kanalen. Ja. Og for at der kunne være mange med, så havde vi også lavet andre distancer, så man også kunne løbe en halv maraton og en kvart maraton og familieløb på 5 kilometer. Så vi fik mange mennesker deroppe, og alle var glade. Ja, det var en rigtig fin dag. Der var nogle unge mennesker fra et helt specielt sted. Hvem var det? Jamen det var Gørlev Idrætsefterskole, som alle sammen deltog i løbet, så også lærere var også med, og det gav jo rigtig god energi til dagen, at der var så mange unge mennesker, både på løbet og før løbet og efter løbet lavede de en dansopvisning også faktisk, så det var dejligt, at de ville komme hele vejen op og deltage i vores arrangement. Men hvordan får de den idé, fordi der er jo mange løb rundt omkring i Danmark efterhånden? Det tror jeg har noget at gøre med, at Gørlev har en særlig tilknytning til vores område. De hører under Kalundborg Kommune, men de deltager meget også, når der er over i vores idrætsforening og sådan noget. Så vi har et godt samarbejde med Gørlev Idræts Efterskole. Ja, så. Og så er det en meget skæg måde, I starter arrangementet på med en borgmester, der holder en lille tale, og så en skuespiller, der kommer og fortæller, at han har bare løbet det her 3 gange. Ja, ja. Jamen det var for, at vi skulle have lidt sjov, ikke? Altså borgmesteren kommer med den formelle indledning, som vi synes var oplagt. Og så synes vi også, der skulle være lidt sjov, så derfor havde vi inviteret Nikolaj Kopernikus, som kom og fik lidt et grin på læberne af de forskellige løbere. Og det var en meget hyggelig og underholdende start på det hele, ikke? Så, ja. Løb du selv, eller var du sad nu og styrede det hele? Jeg vil sige, at jeg løb rundt på pladsen. Det gjorde jeg bogstaveligt talt. Klokken 9 havde jeg taget min 10.000 skridt. Jeg var tilmeldt 5 km, og dem skal jeg op og løbe i aften klokken 7. Skal alle os, der stod for det, mødes og løbe runden, så vi synes, vi er medaljen værdig og t-shirten værdig. Og så slutter vi med at grille nogle pølser bare også i løbeklubben. Så vi havde ikke tid til at løbe i lørdags. Det havde vi ikke. Der var meget, der skulle klappe. Det var vigtigt at servicere gæsterne. Ja, det var det. Så det skulle gå så godt, som det kunne, og det krævede vores opmærksomhed hele formiddag eller hele dagen derop. Så det var en dejlig dag, ja. Hvorfor skal man have sponsorer til sådan et arrangement? Fordi det er jo bare, at de får en t-shirt, som de selv har betalt, og så er det bare ud at løbe. Ja, og det, man kan sige, at nu var det vores første store arrangement, så vi skal jo også lære, og vi har lært rigtig meget. Borgmesteren synes jo, vi skulle holde det igen og gøre det til en tradition. Det synes vi ikke, når man spørger os de første 2 dage efter løbet, men jeg ved ikke om noget tid. Det har været hårdt. Det har været rigtig hårdt. Men selve t-shirten havde jeg en, hvis det skal være en, der er sponsorer på, så skal det være kvalitet. Så koster sådan en t-shirt over 200 kroner. Medaljen koster 50 kroner. Chip og DGI og samaritter og det ene og det andet. Jamen så lige pludselig begyndte det at blive dyrt. Og vi valgte faktisk, at det ikke skulle være et dyrt løb. Vi vil gerne have mange, der kom derop og kunne være med. Så billetprisen, startprisen dækkede slet ikke de udgifter, der var på at holde løbet. Så derfor har vi været ude og hente sponsorer, og er meget taknemmelige for dem, der har støttet og sponsoreret løbet. Og der er faktisk også rigtig mange, der har støttet jer. Ja, det er der. Rigtig mange. Så det er dejligt. Ja. Hvor aktiv er sådan en løbeklub som jeres? Jamen altså, vi er jo en lille løbeklub op i Asnes, men vi løber 2 gange om ugen, og så har vi tit noget i weekenden. Vi har tit nogle madpakkeløb, hvor vi tager rundt omkring til nogle af vores dejlige natursteder i Odsherred. Og også nogle gange nu her om 14 dage, tager løbeklubben til Åbenrå på hele weekend til halvmaraton dernede. Og i aften tager vi op og løber op og ligesom slutter af. Så der er mange små events i sådan en løbeklub.
Og det er jo det, jeg synes, der er fantastisk, og det koster ikke noget rigtigt at være med. Det er næsten symbolsk, ikke? Så for mig er det med til, at jeg holder gejsten på at løbe i hvert fald, at der sker noget en gang imellem, og du behøver sikkert deltage to gange om ugen og være der fast, men man kommer de dage, det passer, og så får man et sammenhold på hyggelig vis, og det synes jeg er rigtig dejligt. Så. Men det er vel også nemmere for nye medlemmer at komme ind i det, fordi I er fælles om en interesse? Ja, altså det tænker jeg. Altså jeg synes i hvert fald, det har været nemt. For mig der handlede det om, at jeg vil rigtig gerne være i god form. Jeg vil helst ikke starte, men der er jo alle hold i løbeklubben. Der er jo mange, der går rask og mødes om det her og sådan noget. Så der er plads til alle, selvom det er en lille løbeklub. Ikke? Man kan så sige, at der er måske nogen i Holbæk, som er en større by, der løber hurtigere, end vi gør i Asnæs. Men for os, der handler det om at komme afsted. Det synes jeg, det er perfekt. Der er plads til alle. Så. En sund hobby? Ja, det er det, særligt når man har stillesiddende job til hverdag, ikke? Så mange af os efterhånden har, ikke? Så er det godt at komme ud og få taget nogle skridt på andre tidspunkter, ikke? Så.